Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag. Diablo. Nu skal det handle om en ny maritim uddannelsesklynge i det sydfynske. Onsdag den 7. marts var en række maritime uddannelsesinstitutioner fra det sydfynske og københavnske område til møde med uddannelses- og forskningsminister Søren Pind for sammen at præsentere de nye tiltag, der iværksættes i den maritime uddannelsesklynge Sydfyn. Og en af dem, der har været med i arbejdet, har jeg nu på besøg her i studiet. Det er forstander for Svendborg Søflotskole, Jens Frederiksen. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen og tak for det. Mange har måske hørt om den sydfynske maritime klynge i forhold til erhvervslivet. Nu kommer uddannelsesinstitutionerne så med. Kan du ikke starte med at fortælle, hvad går det her ud på? Det her går ud på, at vi sådan set altid har haft en eller anden form for samarbejde i det sydfynske, og også med Geostage for den sags skyld. Men nu ønsker vi, og også lidt på grund af, at ministeriet ønsker det, har vi valgt at gå sammen og lave et tættere sektorsamarbejde. Det er jo en branche, som har været en del igennem. Hvis man ser filmen Martha, så er det sådan ret idyllisk, og det virker som om, det er noget med hvide sandstrande, og sådan er det ikke helt mere, vel? Sådan er det bestemt slet ikke mere, nej. Det er meget lidt romantisk, vil jeg sige. Det er 7 dages arbejde, og det er samtidig 10-12 eller flere timers arbejde om dagen, vi snakker om. Det er beskidt arbejde, det er varmt, det er koldt, og det er alt muligt andet. Men det er utroligt spændende arbejdsområde, som jeg bestemt kan anbefale til alle dem, som har mod på det. Man kommer ud og ser verden. Man får også lange ferier, i hvert fald hvis man bliver officer, så sejler man det, der hedder 1-1, hvor man har mulighed for at holde rigtig lange ferier. Og der kan man så tage ud og se de hvide strande. Og så er der jo det der med lønnen, man heller ikke skal kæmpe sig af. Ja, lønnen er ikke så dårlig, altså. Det er den faktisk ikke. Der er nogen, der siger, at den er for god, og det er der jo så også nogen, der har reguleret det i. Men generelt vil jeg sige, at lønnen er rigtig, rigtig god, fordi det er jo nettoløn, at man får udbetalt, hvis man sejler på DIS. Og det vil sige, at man skal faktisk ikke tænke på skatten. Den er der allerede sørget for. En af de ting, som rigtig mange jo tænker på, når de skal vælge uddannelse, det er, det skal være noget, man kan holde ud i længere tid, og så skal det være noget, hvor man kan få et job bagefter. Og der kan man sige, at den maritime klynge, jamen, det er jo en af grundene til, at I ruster op. Det er jo, fordi virksomhederne står og river jer. Ja, altså, det skal være noget, man kan holde ud. Vores system er bygget sådan, så det hele tiden skifter imellem praktik og teori, og det skifter hele tiden imellem skoleophold og praktik, eller reel hyre faktisk ombord på skibene. Så den måde er det en meget stor vekselvirkning, vi hele tiden har, og det gør jo også, at nogen, som måske er knap så bogligt stærke, har mulighed for at gennemføre faktisk en gymnasial uddannelse i forbindelse med HF Søfart. Der er jo altså en række sydfynske maritime uddannelsesinstitutioner, der er med, men så også Geostage. Det skal vi tale lidt mere om, hvorfor de også er med her lige om lidt. Men inden der er der mere end god morgenmusik. Nu er klokken blevet 13 minutter over 8. Her er det Clean Bandit og Julia Michaels. Her er I Miss You. Jeg har fortsat besøg her i studiet af forstander på Svendborg Søfartsskole, Jens Frederiksen, og de taler om, at jo altså den nye maritime uddannelsesklynge, som I er med i. Og det er jo en række sydfynske uddannelsesinstitutioner af maritim kaliber, og så Geostage, skoleskibet. Også Geostage, ja. Og hvordan kom Geostage med? Det var jo simpelthen, fordi vi gerne ville have den fulde palette af uddannelser. Og der er Geostage jo et af de to skoleskibe, som vi har nu for tiden. Og jeg vil sige, at skoleskibet er jo også vigtigt, fordi der er jo en vis gruppe af unge, som ønsker at videreuddanne sig inden for sejlskibsbranchen. Og der er ikke ret mange steder i verden, hvor man kan få en professionel uddannelse der, som man kan på Geostage. For derfor er det også vigtigt for os at få med. Og så er der jo det her med, at I jo ikke er det eneste sted i landet, hvor der bliver uddannet til den maritime sektor. Og at man kan sige, at der vil også være sådan en konkurrencesituation, ikke? Ja, det var præcis det, vi snakkede med Søren Pind om, at Martek, som ligger i Frederikshavn, har jo den fulde palette af alle maritime uddannelser. Og eftersom vi snakker om konkurrence, det sagde ministeren jo også, at han gik ind for konkurrence, så synes vi også, det er rimeligt, at vi får de samme vilkår hernede i det sydfynske. En af de ting, som vi talte om før, var det her med, at I har jo altid haft et samarbejde, de forskellige maritime uddannelser imellem, men nu bliver det sådan mere formaliseret. Hvad rent praktisk kommer det til at betyde? Er det sådan noget med, at man altså, kan dele lokaler og pedeller og den slags? Blandt andet. Men det er jo dels det at trække på hinandens ressourcer, det er at køre på en fælles platform, sådan at vi skal aflyse kurser med for få kursister på, men dermed kan slå dem sammen. Men også det, at vi kan samarbejde omkring udvikling af nye uddannelser, kombinere nye uddannelser og hæve kvaliteten i dem. Og det vi også går sammen, det mener vi, at det vil skabe en større sammenhæng i uddannelsessystemet, og derved vil kvaliteten også blive
løftet. Og nu har vi talt om sådan mange af de praktiske fordele ved at lave en sydfynsk maritim uddannelsesklynge. Så er der også det der med markedsføring og synligheden, og det skal ikke være nogen hemmelighed, som du sagde, der med, jamen, de står for erhvervslivet og vil gerne have flere uddannede, og I har måske ikke helt så mange ansøgere, som I kunne ønske. Men hvorfor dog det? Det skal vi tale om lige om lidt. Inden da er det Camila Cabello. Her er Havana. Godmorgen. Og det handler altså om den nye maritime uddannelsesklynge her på Sydfyn. Jeg besøger af Jens Frederiksen, forstander på Svendborg Søfartsskole. Og en af de ting, vi talte om, det er jo altså, at jeg har jo altid arbejdet sammen, de sydfynske maritime uddannelsesinstitutioner. Nu bliver det sådan mere formelt, og det gør, at I kan bruge hinandens ressourcer. Men I har også arbejdet sammen om at få flere ind i faget, sådan helt overordnet, ikke? Jo, det er rigtigt. Vi mangler ikke alle sammen lige mange studerende og elever, men flere af os mangler elever, så det bliver vi nødt til at gøre noget for. For få år tilbage i tiden, der gjorde vi ikke så meget ud af PR, fordi de kom jo bare sig selv, de her elever. Sådan er det ikke helt mere, så derfor bliver vi nødt til at virkelig at være aggressive og gå ud og få fat i de unge. Der bliver kamp om dem. Vi kan jo høre gymnasierne, i hvert fald udkantsgymnasierne, de mangler. Vi har også hørt om, at erhvervsskolerne har manglet. Nu lyder det som, at de får lidt flere, ikke? Men vi mangler elever, vi skal ud og være synlige. Og vi bliver også nødt til at gå sammen og støtte hinanden i den her indsats, fordi det er jo en hel fødekæde, som vi snakker om her. De her skoler, sydfynske klynge, det er jo faktisk en fødekæde helt fra grunduddannelsen af, og så op til professionsbachelor- og masteruddannelserne. Så det er hele vejen igennem, at vi skal støtte det her projekt. Og udover det, så er det jo også vigtigt, at rederne går ind i det her, og spytter noget i kassen, og heldigvis ser det ud, som om de er ved at vågne op nu, og også er interesseret i at bruge nogle flere midler på PR. Og det er jo gennem det blå Danmark, at det foregår det her hovedsageligt. Jeg skulle til at sige, fordi det er jo altså ikke så mange brancher, hvor man kan sige, jamen altså, de står og river i os, de vil have nogen, der kan uddanne, for der er jobs, der er masser af jobs. Og det er det samme til søs. Der er rigtig mange pladser, stillinger, som er ledige nu, og derfor så skal vi jo også have fat i nogen, som vi kan sende afsted. Og så her til sidst, vi talte om det lige i starten interviewet, det her med, at det har forandret sig meget, det her med at være på havet, altså at være sømand, det er noget andet, end det var før i tiden. Og til det bedre, vel? Det kommer an på, hvordan man ser det. Dem, der har sejlet i lang tid, synes, at det er blevet dårligere. Dem, der lige er startet, synes, det er fantastisk. Så jeg tror, det er lidt med at se tingene, som det er, at se det bedste. Det. Jeg synes bestemt stadigvæk, at det er attraktivt at sejle. Det er en meget spændende uddannelse, man får. Det er et spændende job, man får. Man får et kæmpe ansvar. Man får en god løn. Man får gode feriemuligheder. Det er faktisk dårligt at sige noget. Ja, måske det der omkring de sociale medier. Hvis man hele tiden vil være online, så kan det godt være lidt svært på nogle skibe. Ikke? Og det er så det, man arbejder lidt på. Altså, jeg kender nogen, der måske skulle overveje at tage uddannelsen for at blive fri af de sociale medier. Det er ikke sikkert, at de hører Radio Diablo ud nu, for eksempel. Men muligheden, den ligger der. Jeg vil gerne lov at sige tusind tak, fordi du tog dig tid til at komme her. Og så ønsker jeg held og lykke med projektet fremover. Tak skal du have. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.